alle sammen velkommen tilbage til den her kanal. Hvis I ikke allerede har gjort det, så subscribe, like og tryk på klokken, så bliver vi rigtig glade. Vi skal lave noget ASMR-video nu. Med alle mulige ting. Og vi har 7-8 ting, vi vil gøre det med, så jeg håber, I synes, det bliver rigtig godt, fordi ja, vi synes i hvert fald, det bliver rigtig godt. Så lad os egentlig bare komme i gang. Sølvpapir. Oreo-pakke. Flamingo. Baxi-kondidåse. Hattemad.